ting, vi gør, når man er groom, det er, at vi går med hestene, for de er vant til at være på fold. Sif, hun er, elsker at være ude og gå tur. Og det gør vi så for at... Sif, hun kan godt nogle gange gå lidt mere tur med mig. Det gør vi for, at de selvfølgelig kommer ud af den stævneboks, de står i. Man kan godt nogle gange gå flere gange om dagen, man kan også ride om morgenen. Jeg går med mine. De er i god form, og hvis det er et længere stævne, så rider jeg dem også om morgenen. Og det er groomene, I kan se, der går rundt her med hestene. Jeg er jo så både groom og rytter. Der er også andre rytter, kan I se et par hvide rytterbukser dernede. Gør vi også for at holde dem glade, og de hygger sig med det. Sif, hun er lidt tyk, så hun har det med at... Nu skal du lige passe på den bil der, ikke? Ja. Med at trække mere med mig end... Sådan der. Ja, så hygger vi, ikke? Ja. Det er et utroligt flot område, og der er hallen. Så de her heste, de har det altså ekstremt godt. De bliver motioneret og passet og plejet bedre end rytterne i hvert fald. Sif, hun går sådan altid lidt mere sin egen vej. Men hun er da bedre til det med alderen, når hun er 8. Jeg håber på en god tur i dag, så fedter vi lige lidt her, så hun kan få lov at få noget græs til hendes tykke mave. Overnight.